Mit navn er Rock ved Footfoot. Jeg har kørt på YouTube-skinnerne i mange år, uden at komme nogen vegne. Men i 2018 er mit mål at nå 1000 subtunnelen. Jeg vil nå 1000 subtunnelen, inden året er omme. Så er det sagt. Du har hørt det. Rock ved Footfoot når tunnelen 1000 subs. Så er det fortalt. Nu er det derude. Skatter. Jeg vil nå 1000 subscribers i år. Ja. 1000. Sådan er. Det der er med drømme og mål, det er, at hvis du holder dem for dig selv, så bliver det højst sandsynligt ikke til noget nogensinde. Men Rockvi, hvorfor siger du dog det? Oplys mig, du visdommens herre. Og det, min fine ven, er der flere grunde til. For det første, så bliver det virkeligt. Du føler dig mere forpligtet til at stå ved dine ord, end at stå ved dine tanker. Så derfor, når du sætter ord på det, du har lyst til, det du drømmer om, dine mål, så bliver det dermed virkeligt. Og hvis du er en af dem, der føler dig pinlig over dine drømme, fordi du godt kunne tænke dig at være furry-kaptajn på landsholdet i frisbee-dart, eller fordi du godt kunne tænke dig at være YouTuber, så frygt ej, for du er ikke alene. Alle føler sig nervøse, eller måske direkte bange, for at fortælle om deres drømme, eller deres mål. Fordi hvad nu, hvis der er nogen, der griner af dig? Hvad nu, hvis der er nogen, der synes, du er fjols? Men jeg vil ved med, at du bliver teleporteret direkte til Chokland over, hvor støttende og hvor kærlige og hvor hjælpsomme folk egentlig er over for dine drømme, dine ønsker og dine mål. Og nu, når vi taler om støtte, når du sætter ord på dine mål, så gør det dig dermed ansvarlig, og din familie og dine venner vil begynde at spørge, hvor langt er du kommet? Hvad har du gjort? Hvad har du nået? Og det kan være en meget god motivation, hvis du er en af dem, der har brug for et lille skub fra familien i form af dårlig samvittighed, en ansvarsfølelse, eller simpelthen bare en stædighed for at vise, at det kan jeg kraftedeme godt. Det kan være meget brugbart. Når du åbner op for dine venner og din familie, så åbner du samtidig op for muligheden for, at folk kan række hånden ud og hjælpe dig. Måske dine venner har nogle idéer eller tanker eller et netværk, som du ikke ellers havde haft mulighed for at kende til. Så ved at åbne op og ved at sætte ord på dine mål og dine drømme, så rækker du samtidig hånden ud og siger, jeg er faktisk interesseret i hjælp, uden det er det, du gør. Og den sidste bonus, sidst men bestemt ikke mindst, ved at sige sine mål og drømme højt, det er, at hvis du siger dem højt, så risikerer du, at nogen i dit liv er samme sted, hvor de siger, det mål har jeg også. Hvis du kunne tænke dig at stoppe med at ryge, eller tabe nogle kilo, eller træne mere, eller spise sundere, eller hvad som helst, så er det altid nemmere at gøre det sammen med nogen, eller bruge hypnose, eller gøre det sammen med nogen, er bestemt en mulighed, en god mulighed, for at nå dine mål. Og det kan meget nemmere ske, hvis du siger målene og drømmene højt. Når du åbner munden, så gør du tanke til virkelighed. Du programmerer hjernen til at realisere dine mål. Så hvad er dine mål? Skriv i kommentarfeltet, hvad dine mål er, hvis du tør. Del dem med mig, og dermed kom et skridt tættere på at realisere dine mål og dine drømme. Som altid er jeg stolt, som en gadegøjler med hatten fuld af guld, over at du har valgt at bruge et par minutter i selskab med mig. Det er mere glæde i min hjerne, end du kan forestille dig i din. Så jeg vil bare takke af og sige tusind tak, fordi du har valgt at bruge et par minutter i selskab med mig. Måske blev du inspireret, måske har du bare tænkt dig at sige din mål højt. Hvad end du har fået ud af det her, så har jeg fået endnu mere ud af det. Tro det eller lad være.
Du kan subbe, hvis du ikke allerede har gjort det. Du kan like og subscribe og dele og ringe med klokken, hvis du vil blive rockificeret. Jeg mener notificeret, når jeg lægger nye ting op. Så tryk på klokken for notificerings squat. Det siger jeg ikke. Men for du med og kan blive ved med at se. Og ellers så vil jeg bare afslutte, som altid, med lidt kreds fra rockvinkælderens dyreste flaske. Og det kommer der bare her. Perfektionistisk rovfugl mangler betaling. Sådan. Se, jeg har lagt mærke til, at hvis jeg nu går og snakker her den sidste tid, så er der faktisk lige en procentdel, der ser med. Ikke fordi, det, altså du ved godt nu, at jeg ikke har mere at sige, men det er stadig rart lige at få afslutningen med, når nu man har investeret flere minutter i sit liv på at se med det ansigt og høre på inspiration. Så derfor så vil jeg lige give dig den sidste tid med, hvor du bare kan høre på mig snakke. Lad tiden gå ud, og ja, du kender rutinen, du har før set en YouTube-video.